Hej mennesker derude. Jeg undskylder lige for kvaliteten først, fordi jeg har rimelig dårlig kvalitet. Jeg bruger mit webcam, og fordi jeg ikke orkede at hente min fars kamera. Og undskyld, fordi jeg ikke har noget make op på. Jeg er bare udtørret, jeg er bare træt. Fordi min mor har 40 fødselsdag, og tillykke til hende. Yay! Jeg kommer lige med en ny opdatering, og som I kan se, at Anna har faktisk ikke været til Hamburg, og det gjorde hun i dag. Og hun er sikkert godt dernede i Tyskland. Jeg havde lige en rigtig sej opdatering her til os, fordi jeg har fået en ny intro. Eller vi har. Og næste ven, der har lavet den, tommel op til ham, og jeg linker ham lige, så I kan lige gå ind og smide et like på hans kanal og abonnere på mig, eller noget. Men han kommer i hvert fald med en hel masse introer. Han har rigtig meget fritid. Introer er altid godt at have. Det synes jeg selv. Og undskyld Anna, fordi jeg ikke har sagt noget om det. Jeg havde ikke lige tid, og jeg kunne ikke få fat på det andet end på Twitter. Og det ville være en lille smule akavet. Tak fordi I lige gad at kigge den her. Og tak fordi I lige smed den på vores nye intro. Og tak til Christian fordi han gad at lave den. Og tak til Anna fordi hun er i Hamburg. Men ha' det ellers godt.